Og vi går ikke. Du lige over. Og ja, det er også alle vores, der ligger i dag. Ja, det var ligesom padden, der kom op over en lille ujævnhed. Så måske skulle vi lige flytte slagen til den ene side, og så prøve at starte igen. Og først vi kommer i gang, så skal vi nok have i gang igen. Ja, ganske god dag. Og det er Helle Hellemann, der lægger ud her. Ja, det var da godt også, Helle. Og det er nemmere med dem, de skal tage en gas og samtale lige for at få noget brændstof brændt der, inden de starter at brænde. Nicht die schon wieder! Ja! Boah, Keno! Ja, der Engel, der Keno, der Verhandler, der Auer, der Sänger, der Ärgerl, ja!